Angela! Han må ordentligt også kan sige til, at de går omkring. Hvis han skal følge linjen, så bliver det et helvede i dag. Helvede! Så kan man få en straf, jeg kan da bolde ind i feltet. Ja, så er der mange straffe i dag. Følg op dig i det! Kom til galt! Ja! Og så blev det nok til det nummer 8 på Spartak er nummer 8, Martin Kyster. Kommer helt bagfra, ja! Kommer! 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 Kommer